Fucking hell, mand. Og fuglen, ja. Ej, det er fuglen. Jeg får brug for hjælp her. Tager du nettet? Jeg har fløjet ind i linen. Bare gå ned og tage båden, den kommer ind nu. Nej, det er line. Den er fløjt ind i line. Bare gå ned. Gå ned. Bare gå ned foran der. Så godt du kan gå ned til den så langt. Tag den der sten, der er foran der. Det er fint der. Bare tag den der. Du har lang net. Du har lang net. Tag den så. Det er godt. Ja. Kan du se linen? Skal jeg gå op og hente mine briller? Kan du se linen? Hvad har været? Havde du en saks dernede? Har du en saks? Kan du se, så du kan klippe den, eller hvad? Okay. Den er jo lige rundt om vingen der. Klip den med vingen her. Kan du klippe selve linen af der, som er ude? Kan du give mig linen, så jeg kan hive den ind? Giv mig den line der, så man kan hive den ind der. Her. Klip den af, den der line der. Ja, den er der, okay. Ej, den er fri. Hold da godt. Det var lige nu, at klar, og den var fri. Ja. Han tog det til tæt. Ja, prøv at se ind og hen til den anden der. Åh, hvor er det sødt. Prøv at se der. De ventede på hinanden. De ventede på hinanden. De flyver derude begge to. Den ventede på den anden. Den gjorde? Jeg har aldrig taget en anden, der har været så rolig der. Nej. Men det er jo ligesom, du har godt klar over, at vi snakker dig, ikke? Ja, er vi hjælp? Vi gider tage den her. Jeg tror, den har været rundt om benene. Ja. Det betyder ikke så meget ved fiskelinen, altså. Og så sætte noget frisk fiskeline på, ikke? Ja, det har jeg gjort tidligere. Sindssyg, mand. Der var bare et ordentligt hug der. Midt i det hele. Ja, det er ret sikkert.